Hej YouTube. Det er Tue, og jeg har Troels på linjen, men I kan ikke høre ham. Jeg skal lave en phone prank i dag, og jeg har lyst til noget med noget pizza, så jeg tror vi skal ringe til Alibaba Pizza. Ja, for helvede. Så det tror jeg vil gå ind og indtaste. Okay, there we go. Fuck us. Hallo, det er Khamis. Ja? Hvor meget koster kebab nede her? Kebab? Ja, kebab, rullekebab. Ja. Ja, hvor meget koster det? Ja, hvor meget koster det? 55. 55 kroner? Ja. Og se på, det skal være fucking dyrt. Ja, dyrt. Så du må godt købe andre steder, hvis vi har dyrt. Du køber det billigt, så? Du køber det billigt hos Pizza King, mand. Hvad? Hallo, det er meget billigere hos Pizza King. Hallo? Det er alt for dyrt det der. Det er ikke. Vi har 3-4 år, vi er altid 55 kroner. Ved du hvad, jeg er utilfreds. Det er alt for dyrt. Det er alt for dyrt for rullekebab. Så du kommer ned og prøver vores kebab. Du tænker på, at vi er dyrt. Du får ikke 50 kroner under andre steder. Det er kun bare så, du køber. Det er alt for dyrt. Jeg siger, det er for dyrt. Det er alt for dyrt. Okay, det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Det er alt for dyrt. Det er alt for dyrt. Jeg siger, det er alt for dyrt. Det er ikke lige meget. Sådan skal du i hvert fald ikke tale til mig. Hvis du vil ikke købe, så er det okay. Det er ikke okay, nej. Vil du købe eller ikke købe? Færdig. Jeg vil købe, hvis det er billigere. Nej, det er ikke billigere. Jeg har 55 kroner. Det skal blive dyr. Nej, det skal ikke blive dyr. Så er det tak. Nej, du skal i hvert fald ikke tale sådan til mig. Jeg hedder Khamis. Du skal ikke tale sådan til mig. Og det var så en phone prank by Tue. Jeg tror ikke, at Alibaba kunne lide mig. Men see ya guys.